alle sammen, og hjertelig velkommen til den her nye video. I dag skal jeg vise jer et lille haul af, hvad jeg har købt ude i Aarhus og herhjemme i Randers. Så lad os bare begynde. Jeg viser også lige nogle gaver, som jeg har fået af Anna Clara. Så ja. Okay, så jeg tænker, at vi starter med den, jeg fik af Anna Clara. Og den her gave, den fik jeg af Anna Clara for en uge siden, mener jeg. Måske var det i mandags faktisk. Men jeg har brugt nogle af tingene. For eksempel, der var en ting, som jeg har brugt så. Det var en ansigtsmaske. Så jeg tænker, at vi starter med den her lip mask, man tager på om natten. Det er vandmelon scented. Den dufter virkelig godt. Og som I kan se, så har jeg brugt den lidt. Så ja. Det var den. Den elsker jeg virkelig meget. Den tager man på om natten, og så lader man den sådan blive der hele natten. Og så har vi noget, jeg er virkelig glad for. En ny mascara. Fordi at min anden, den var virkelig tør. Så har jeg fået den her Anna Clara. Det er sådan, den ser ud. Ja. Og så har jeg lige to mere ting heri, kan jeg se. Så har jeg den her eye mask, som jeg også fik. Og jeg fik også en ansigtsmaske, som jeg sagde, men den er allerede brugt. Og så den aller sidste ting. Den fylder nok det hele i den her lille pose. Så har jeg fået den her headband til, når jeg laver skincare. Så får jeg det ikke i håret. Så det var altså gaverne, jeg fik af Anna Clara. Nu skal vi til alt det nye tøj, jeg har fået. Noget af det her tøj skal jeg vælge til min storebrors konfirmation, fordi han er snart i konfirmation. Så. Ligesom jeg gjorde sidste gang, jeg lavede sådan en her video, der er det bedste til sidst. Så nu tog jeg bare et lidt random t-shirt eller trøje. Så på min storebrors konfirmation, så skal jeg enten vælge den her langærmede tanktop, fordi at enten, jeg ved ikke lige, om det kommer til at blive varmt eller koldt. Så jeg har faktisk også den her t-shirt, jeg skal måske bruge, eller så må jeg skifte, hvis det bliver for koldt eller for varmt. Her er den, den er virkelig sød, synes jeg, og den kan jeg godt lide. Og nu skal vi til alle bukserne. Så ja, jeg føler lige dem her. Det her, det var de første par bukser, jeg synes, der så pænt ud. Det er bare sådan lidt basic sorte bukser, trompetbukser. Så dem har vi. Og jeg fandt den i den rigtige størrelse. Og så har vi den her. Ja. Vi har den her baggy jeans, fordi jeg ønsker mig også nogle jeans. Jeg gik sådan ikke lige efter baggy jeans, men jeg synes dem her, de var faktisk rigtig pæne. Og den her fik jeg lige i hovedet. Men jeg synes de var rigtig pæne, så dem købte jeg. Eller dem købte min far. Så har vi dem her. De føles faktisk rigtig dejlige på, og de er sådan dejligt varme, og dem kan jeg rigtig godt lide. Som I kan se her. Og jeg tænker, at dem, jeg kommer til at have på min storebrors konfirmation, det er den her. De her på bukser. Så dem må jeg ikke tage på indtil konfirmationen. Så alt det tøj, jeg ikke må bruge indtil konfirmationen, lægger jeg lige til side. Ja, nu har vi ikke mere end den bedste ting. Så vi gik ind i en eller anden tøjbutik, hvor der var en hel masse tøj. Og så gik jeg forbi den her Taylor Swift trøje. Så den fik jeg, og jeg så faktisk også en hoodie, men jeg skal kun have en, fordi jeg har allerede en mere, jeg skal ikke have to. Jeg skal ikke købe to, det er det, jeg prøver at sige. Jeg må købe flere en anden dag. Men den her, den er faktisk virkelig pæn. Jeg elsker den virkelig meget. Så ja.
Okay, så det var alt for den her video. Jeg håber I nød den. Og vi ses igen en anden gang. Hej hej!